Jamen, jeg hedder Lise, og jeg kommer med nogle caps og nogle nathure med akupunkturpunkter i. De her akupunkturpunkter, når de bliver stimuleret, så frigiver de serotoninstof, som er vores lykkestof. Og det gør, at verden faktisk er lidt sjovere og lidt bedre. Det er det samme stof, som når vi har været ude og præstere en eller anden sportspræstation, eller god chokolade, god sex, alt muligt andet. Den følelse, vi har bagefter, det er det, kappen giver. Og vi har kørt en masse projekter med skolebørn i specialklasser, hvor de melder tilbage, både lærerne og pædagogerne og de her børn, forældre, at lille Bo slår ikke hunden mere, og lille Ida koncentrerer sig lidt længere tid i skolen. Og det i sig selv er jo fantastisk. Det her er en nightcap, kalder vi den, som er en form for løbehue. Og her har vi kasketter i forskellige afskygninger. Når kappen bliver købt, så er der en centerdut i. En enkelt dut, fordi vi går efter de kinesiske principper, som er mit hjertebarn. Det skal jeg selvfølgelig ikke sælge ud af. Så derfor bliver hver enkelt kap eller nathue tilpasset hver enkelt patient. Her måler man ud efter det bredeste sted på tommeltotten. Det er kropstommer. Og så kommer det til at se sådan her ud. Målt ud efter min tommeltot. Og så sidder de der, og så passer de til det enkelte menneske.